mamma forærede mig i dag. Har du glemt det? Ej, Ølegård, jeg skulle have vist det til min lejesøster her i lommen. Men er det dejligste jomfru? I må forære det bort til den adelige ungersvend, som jeg er i stime for. Men hvad er der på færre? Får jomfruen ondt? Ølegård! Du ved, jeg kan ikke klare, hvad nævner man folk for mig. Jeg varer dig ad, at du herefter aldrig nævner nogen mands person for mig igen. Giv fanden tro ikke på. Jeg ved nok, hvad der er at gøre med pæne slige kvinder. De er langt galere end andre. Nej, hør nattergalen! For det skal der høre noget. Jeg hører ikke andet end øl, der bliver trukket op i bar.